Hver anden kvadratmeter i Danmark, den bruger vi til at lave mad til dyr. Altså hver anden kvadratmeter i Danmark. Jordens klima, det forandrer sig, og det har vi mennesker ansvaret for. Isen, den smelter på polerne, og vejret bliver vildere, og der bliver varmere, og der kommer oversvømmelser. Og det hele skyldes, at vi har udledt alt for meget CO2 til atmosfæren. Mit navn, det er Ida Auken. Jeg er medlem af Folketinget. Det har jeg været siden 2007, hvor jeg i alle årene har arbejdet med klima og miljø. Siden 1700-tallet, der har vi taget mere og mere jord i brug til byer og veje, men faktisk helt overvejende allermest jord til at lave landbrug. Vi bruger godt 60% af Danmarks areal til landbrug. Heraf går hovedparten faktisk til korndyrkning, og hovedparten af det korn, vi dyrker i Danmark, går til foder til dyr. Danmark, det er et af de lande i verden, der allermest intensivt dyrket. Faktisk så er 66% af Danmark under plov. Og det vi laver på de marker, der er 80% foder til dyr. Det vil faktisk sige, at hver anden kvadratmeter i Danmark, den bruger vi til at lave mad til dyr. Altså hver anden kvadratmeter i Danmark. For det meste mad, der udgør transporten faktisk kun 10% af CO2-udledningen. Og fra oksekød, der er det helt nede på 0,5%, der knytter sig til transporten. Så tit, når man går ned i supermarkedet, så tænker man, at det hele handler om transport. Hvor langt er de her fødevarer kommet? Er de fløjet fra den anden ende af jorden? Og det er selvfølgelig vigtigt, men det er faktisk kun en meget lille del af fødevarens CO2-belastning, der handler om transport. Det meste handler faktisk om, hvad det er for en fødevare, vi spiser. Her der kan du se udledningen fra 29 forskellige slags fødevarer. Fra nødder i bunden, der er noget af det, der forurener mindst, til oksekødet i toppen, som er noget af det, der forurener allermest. Så i mange år der troede jeg, at grunden til, at man ikke skulle spise så meget oksekød, det var især det der med at kørende prutter. Det har nogle af jer måske hørt om. Men det er ikke det største problem. Det største problem er jo, at vi skal fodre alle de her dyr. Verdens kødproduktion er femdoblet siden 1960. Hvis man for eksempel spiser et kilo oksekød, så udleder det 60 kilo CO2. Hvorimod, hvis man spiser et kilo bønner, så udleder det kun 1 kilo CO2. Det synes jeg er ret vildt at tænke på. Og måske også en af de grunde til, at jeg selv forstod, hvorfor det med kød og mælk er så vigtigt. Og hvorfor det er ret svært, hvis alle i verden giver sig til at spise lige så meget kød og drikke lige så meget mælk og spise mejeriprodukter som os. Helt overordnet set, så er det faktisk især mad, der kommer fra dyr, kød, mejeriprodukter, som udleder allermest CO2. Lammekød og ost, det udleder ifølge det her studie 20 kilo CO2 per kilo mad. Og jeg synes, det lyder lidt lavt for lammekød, men det siger det her studie altså. Kylling og svinekød, det ligger lidt lavere. Det er kun 6 og 7 kilo CO2 per kilo mad. Den vigtigste pointe fra det studie her, det er, at der er kæmpe store forskel på, hvor mange drivhusgasser, der kommer, alt efter hvad vi spiser. Skal vi så alle sammen være vegetarer for, at vi kan nå vores klimamål? Nej, det er ikke det, der er tilfældet. Vi bliver nødt til at spise, men vi kan selv bestemme, hvad vi ikke vil spise. Der er ligesom to ting, der laver drivhusgasudledning, når man laver landbrug. Det ene, det er, at man dyrker jorden, alle de processer. Og det andet, det er, at man så ikke kan bruge den her jord til noget andet. Når man snakker om det, som forbinder sig til at dyrke jorden, så er det blandt andet det, at man skal lave kunstgødning. Det kræver faktisk rigtig meget fossile brændsler at lave kunstgødning. Derudover så kommer der metan og lattergas op fra jorden, når man dyrker den. Når det så kommer til oksekød, som er den allerstørste synder, så er der jo det her, der med et fint ord hedder enterisk fermentering. Jeg tror, vi andre bare kalder det prutter og bøvser. Men det er altså også en ret stærk gas, der kommer ud der fra køerne. Det er nemlig metan, som er endnu kraftigere end CO2. I Danmark der udleder landbruget op mod 25% af den samlede CO2-udledning. Og vi har i mange år gjort rigtig meget for at få udledningerne for eksempel fra energi og industri ned. Men landbruget, de har altså hængt bagud. De har ligesom bare ligget fladt på 10 millioner tons de sidste mange år. Vi har verdens bedste landbrug i Danmark, og derfor så skal vi gå foran og forvandle landbruget, ligesom vi har gjort med energisektoren. Men landbruget skal også løse nogle af de problemer, der er. Vi har nogle rigtig gode jorder, og det bliver vi ved med at have også i fremtiden, når klimaet forandrer sig. Så derfor så skal vi lave fødevarer i Danmark, men vi skal gøre det på en anden måde. Og der er altså fire ting, som vi er i gang med, og som vi skal endnu længere frem på banen med. Løsning nummer 1.
det er jo at begynde at producere lidt andre ting i Danmark. Måske knap så mange dyr og lidt flere fødevarer, vi kan spise, så de er færdiglavet. Det kunne fx være ærteprotein og andre ting, som vi kan spise. Løsning nummer to, det er at tage nogle af de jorder i Danmark, som måske ikke er så gode landbrugsjorder, fordi de ligger lavt, de bliver tit oversvømmet, og tage dem ud af brug. Og når man gør det, så udlader man faktisk meget mindre lattergas fra de her jorder. Så det er meget godt for klimaet, og samtidig kan man bruge dem til f.eks. at lave natur på eller rejse skov, som ligefrem opsuger CO2. Løsning nummer tre er at satse på de nye teknologier. Det er for eksempel pyrolyse, som er en ret smart måde at lave energi på i landbruget. Så er det at se på, om man kan lave bioraffinering af græs. Og det tredje er, at man kan lave nye tilsætningsstoffer til foderet til dyrene, så de, ja, prutter lidt mindre. Løsningen nummer 4, det er, at vi får produceret noget mere træ i Danmark, plantet nogle flere skove, fordi træ er et vildt godt materiale. Det er for eksempel rigtig godt at bygge med, i stedet for beton, der udleder CO2, så gemmer træerne CO2'en, så det bliver et lille lager. Kære venner, det er den vej, vi skal gå. Vi er godt i gang, men vi skal endnu længere frem på den her bane. Og hvis du har en kommentar, så kan du smide den hernede i kommentarfeltet.